Den næste kunstner, vi skal opleve. Jamen, jeg så ham første gang en sen aftentime på noget, der hedder Kanal København. De har vist en video med ham, der hedder Fuck. Og for de af jer, der ikke kan tage Kanal København, så er det sådan en hovedstadslokal tv-station med en cirka en million månedlige, fortrinsvis mandlige seere. Det her nummer, der hedder Fuck, det er det første nummer på hans plade. Det er ikke det, vi skal høre lige om lidt. Og jeg ved egentlig ikke, altså, hvad det siger mest om mine tv-vaner eller den her kunstners opfindsomhed. Tag godt imod. Mani, Spinx! Night in America. It's a long light and a wrecksia. Say, bank it up, then the old man's final breath. You know it all just slips away like a butterfly in May. Last night. Yeah.
Spinx, mine damer og herrer. Altså, ikke for noget, men de så syge ud. Ja. Det er de unge mennesker nogle dage. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Det er ungdomsløsning. vi fik måske ikke forklaret ordentligt i starten af programmet, nej, men det, ligesom en af vores opgaver også er, ja, det er at padle usandsynligt meget, når ja, der er sceneskift, når der skal være plads til nye optrædener. Der er en pokkers masse puder, der skal skåles ud nu, for at få plads til nye, nye læs puder. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Noget andet puder. Så glæder jeg mig meget til at se, hvordan Anders Trentemøller kommer til at sidde, når han optræder. Ja. Tror jeg godt, du vil glæde dig. Men altså, vi har lovet at bruge pausen her til at lave et lysbilledeshow. Så vi har arrangeret et lysbilledeshow. Ja, vi tænker meget, hvad skal det være? Skal det være om dem, der optræder? Skal det være om showet? Skal det være om Adam? Hvad skal det være? Vi tænkte, vi laver et show om det hele. Og så har vi valgt at kalde det, hvad laver de sorte spejdere egentlig, når de er fri? Ja, mange har spurgt. Og jeg tror lige, at gøre sådan her, at vi ved, hvad vi laver, når vi er fri. Skal vi måske lige spørge? Måske. Ja, det tror jeg, vi skal... Der var lyset den her. Nu er du sådan en ung mand, men det er meget farligt at begynde med sådan noget der. Ja, jeg vil spørge publikum. Jeg har ikke lavet så meget ting, men det her virker ikke. Så er det godt, vi har det på storskærmen.